Hej, hej, mit navn er... Okay, den havde trak lidt længere uden, jeg havde regnet med. Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Fæ. Ja, jeg lider af impulsiv køb, tror jeg, en gang imellem. Jeg tænker i hvert fald, jeg gør. Jeg er ikke sikker. Men jeg ser en reklame, og så tænker jeg, ej, den er så fed, den må jeg da have. Det burde jeg gøre. Det er sådan noget køb. Okay, køb. Og så går det nogle dage, så sidder jeg og tænker på, har jeg overhovedet brug for den? Samtidig så når jeg ikke rigtig afbestille sådan noget. Så lad os lige rulle introen. Som sagt, så når jeg ikke afbestille, og så kommer... Så det sådan der. Det er bare træls. Det vil ikke gøre noget ved. Det er sådan livet er. Men jeg tænker, lad os da bare tage den fra toppen af, ikke? Og så fup til. Hvad har du købt her, Brian? Jo, hvis jeg ikke tager fejl, så tror jeg nok, det er noget lys til min bil. Ja, vi godt nok har haft noget til bussen i stedet for, fordi en gang imellem, så savner jeg godt nok at se noget. Og der er bambier derude i skoven og sådan noget der. Jeg bruger mange timer i mørket med bussen. Så derfor så tænker jeg, det kunne være mega smart. Det her, det er sådan nogle billygter. Og jeg vil lige sige med det samme, der er intet, og jeg gentager, intet af det her, der er sponsoreret. Thank you. Hvorfor skrev de det? Nå, det var sjovt. Nå. Thank you. Nå, anyways, anyhow. Så tager vi lige, og så fræser vi lige den over her. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så skulle det gerne være nogle LED-lys. Men det kan godt være, at jeg tager fejl. Man skal aldrig sige aldrig. Men de er godt nok blevet trykket ned i sådan en kinakast der, kan jeg godt mærke. Og det er simpelthen kun super fint. der er noget galt her. Jeg trykkede. Jeg bestilte to og betalte 200-300-400 kroner for sådan en. Nej, så kan jeg så... lige så godt. Og derfor skal man ikke være impulsiv køber, som jeg åbenbart er. Det her det er mega upraktisk et eller andet sted, kan du godt se, fordi der er kun én. Der skulle have været to i sådan en kasse. Så jeg tænkte, jamen, de er nok bare små og fylder ikke særlig meget. Jeg kan ikke bruge én til ingenting. Jamen, det var for dalen. Så jeg skal lige have købt en mere, og så bliver det ikke den samme farve, så bliver det ikke den samme ditten og datten. Og nederen. Sådan er tis. Nå, vi går lige videre. Og så håber vi på, at det her det er noget bedre, noget godere, noget godtere. Den her den virker lidt tung i det. Så jeg har sådan lidt en idé om, at jeg ved, hvad det er. Det skulle gerne være kabler. Jeg har jo... jeg har gjort noget, du ikke ved nu, men det finder du snart ud af. Der kommer en video om det. Bare roligt. Se, jeg har købt nogle kabler. Og det er USB forlænger. 3 meter. Og 2,5. Og en mere på 3 meter, tror jeg det var. Nej, en på 2 meter også. Og de er alle sammen USB 3, fordi så går det bare det lidt stærkere. Så det er super fint. Skal vi lige se, herinde i, der er der nemlig sådan en her. Og der har jeg simpelthen heller ikke fået adapteren med til, eller hvad? Nej, den er herinde i. Den er herinde i. Det her, det er en... I stedet for, at man skal ned og ligge og kravle under sin computer, ikke? Så tager man og kobler sådan en her fast ind i den der, og så op på bordet. Så kan du sidde op i bordet lige foran din computerskærm. Når du nu har masser af slæbbar harddisk. Det er jo mega smart. Så er du fri for at skal ligge der og kravle rundt under neden. Jeg har 4, 6. Har jeg 6? Jeg tror, jeg har... Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, jeg har 6 bærbare harddisk. Og den skal altså, for at den åbenbart kan køre USB 3. Jeg havde nogle forlængerkabler. Det kunne de åbenbart ikke. Fordi når jeg satte dem ind i USB 3 indgang, og så tilsluttede jeg min harddisk, og havde sat kablerne fast op på skrivebordet, så er det ligesom om, det kunne den ikke. Så læste den som en... som en almindelig harddisk, altså en, der ikke var hurtig og effektiv og sådan noget. Og det var jeg lidt irriteret over. Det blev sådan lidt træt af. Det var mega irriterende med træls. Der er en sådan en her. Nøj, den er lille. Er du crazy, den er lille, men den skal ikke være så stor. Det er bare USB-stik, der skal ind i. Det er også rigtigt. Men den er altså ikke større end sådan her. Hold da op, den er... Jeg synes faktisk, den er lille. Ej, det er sgu nok, den er bare midte. Mega bitte. Men den skal simpelthen sidde op på skrivebordet, den her, og så får den en kabel i numsen, og så ryger den lige ned under skrivebordet, og så sidder den der, så har jeg så 4 USB-indgange. Det glæder jeg mig lidt til, fordi så er jeg fri for at fise frem og tilbage med det her. Jeg sidder meget op og ned, og hvad harddisk er den nu, og sådan noget. Jeg giver mig lige 4 USB-indgange. Det er jo mega smart. Ja, den koster så strøm, åbenbart også. Super duper. Og det her kabel her, det er sådan noget bøvl, fordi det er ikke langt nok. Så derfor så har jeg købt et forlænger. Det er den her. Ja, det er den her. På 2 meter. Så den kan nå ned fra computeren op til mig. Og den her, den er vist kun 30 eller sådan noget andet.
en halv meter, en meter. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang den er. Men duer den, så bruger jeg selvfølgelig den. Og der er også nogle fusselutter med til den. Super. Godt. Til side med alt det her, så går vi lige videre. Men kabler, det er godt, når man ligesom skal flytte rundt på ting og sådan noget. Så sad jeg inde på Facebook. Ja. Og hvad laver jeg inde på Facebook? En masse forskellige ting og sager. Jeg er så medlem af de her kameragrupper, hvor de sådan sætter ting og sager til salg. Byt for nyt og sådan noget forskellige ting og sager. Brugt og købt og gammelt. Og så fik jeg lige øje på. Den her fik jeg lige øje på. Og så tænkte jeg, den skal jeg da have. Så nu kommer lige en masse gnitter, gnitter, gnitter. Sådan der. Det kan lige få pelsen op. Det sagde du ikke. Nej. Kan du lige få pelsen op på bordet? Så sagde du det alligevel. Jo, det gjorde jeg faktisk. Så den her, så tager man simpelthen lige, og jeg vil selvfølgelig ikke reklamere for den, fordi jeg synes jo ikke, at røde er så fantastisk igen, men der er nogen, der godt kan lide det også, og det er så fint. Den her skal så kunne gå herind i, på en eller anden måde, og der skal noget vold til, kan jeg mærke. Og så skal den simpelthen derud til, sådan der måske, den skal gerne længere. Og når man så har gjort det ved jeg ikke lige. Det ser jeg lige fedt med på et andet tidspunkt, så på med den her, ikke? Sådan der, så har man ligesom en, det bliver så godt. Så kan jeg prøve forskellen på den, jeg har, som er en... Den er ikke lige her. En boya, tror jeg det er, kontra en røde. Så kan vi lige prøve at sætte dem op mod hinanden, og så se, kan man høre lydforskellen? Er den virkelig så fantastisk god, og så stor forskel og sådan noget? Det ved jeg ikke. Så, jeg fortalte det her, det var på grund af spil, ikke også? Og så har jeg købt den her bilpære her, som åbenbart kun er en af. Så en bilpære for 200 kroner, det kan ikke passe, mand. Gav jeg mere for den? Jeg kan ikke huske det. Jeg gik ned til Hansen og kiggede mig omkring, og det kan du faktisk lige så godt gøre. Fordi de siger det samme, som politiet nok vil sige, det er, at det er ikke lovligt, det må du ikke bruge. Så det er lidt en crime writer, man har gang i, hvis man gør det. Men nu skal vi lige se, hvad der er her i, fordi det er også en pakke, jeg har bestilt. Sådan, og igen, der er intet af det her, intet af det her, der er sponsoreret. Det er ikke en reklame, det er bare mig, der har brugt en masse penge. Igen. Men den her, den synes jeg har brug for i forhold til det nye studie. Det kommer en video om. Jeg har nogle hørebøffer i forvejen, men nu tænker jeg, nu vil jeg lige prøve nogle af her. Jeg har altid haft den her oplevelse med hørebøffer, at de skal gerne ikke sidde på ørerne, de skal ikke gerne masse ørerne ind. Hvis du skal bruge dem i flere timer, så er det rart, at de bare kan sidde på hovedet og hen over ørerne, uden at røre ved dem faktisk. Så får du sådan en komfortabel oplevelse med din hørebøffer. Og det kan jeg kun give ret i. Det der med, at de skal ind i, der kan godt være noget trykken over tid, og de sidder måske ikke rigtigt, de begynder at falde ud, og du føler, du sveder og sådan noget. Jamen, jeg ved det ikke, altså det er jo spørgsmål om hvad man er til, ikke? Men jeg har købt dem her på et tidspunkt, og dem synes jeg faktisk er rigtig gode. Det har nogle dejlige store ørebøffer. Og der kan jeg lige sådan putte mine ører ind i, sådan der, så kan jeg have dem der, ikke? Det synes jeg er super lækkert, så det har taget udgangspunkt i, at det skal være over ears, og ikke in ears, og ikke on ears, men over ears. Og det gør simpelthen, at man ikke får den her trykkende fornemmelse, for det vil on ear gøre. Jeg er lidt spændt på at se, hvad der er her i. Skal vi se, om vi kan åbne den? Der er simpelthen to forseglinger på, det var lige godt grov. Sådan der, kan du lige lave med det? Sådan der. Og så ud med den her. Der er også lidt spændt på at se, hvor meget kabel jeg egentlig fik med, fordi jeg synes, at jeg sagde, når den ligger der, så ser det ikke ud af mig. Nej, det gør den nemlig ikke. Og det er jo så der, jeg tænker til mig selv. Lad os finde ud af, hvad den egentlig kan. Og det er plastik i. Plastik på og sådan noget. Okay, og hvad så? Jeg vil gerne have den der ud derindefra. Nå, det skal vi gøre sådan der. Okay, sådan der. Okay. Og de kan vippe fra side til side. Det er jeg lidt spændt på. Mine ører er noget større end det der. Nej, det er de faktisk ikke. Fedt! Og så er der sådan en tingestær med også. En manual, hvilket man så kan undre sig over, fordi det er jo bare på ørerne, og så er det, ikke? Men det, jeg faktisk lige fik øje på, det var den herinde. Så det er godt. Det er godt, tror jeg. Sådan en kan man altid få brug for. Fordi der har jeg sådan set på den anden også. Men så bliver det her over ved computeren, og det her det bliver ved, når jeg skal bruge den andre steder og lave andre ting og sådan noget. Jamen, det ser jo godt ud. Det er simpelthen mig, der har været impulsiv i min købeadfærd igen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, fordi en gang imellem så sidder jeg og bliver irriteret på de her reklamer, fordi jeg ved, de er fuld af løgn og sådan noget. Og andre gange så sidder jeg og tænker,
det kan jo godt være, det ikke er helt galt. Vi prøver, og så kører noget. Og så får man sådan en oplevelse som den her. Ja. Så nu kan jeg gå ud og sætte en i min bil, og så sige, nå, men nu lyser den godt i den ene side. Der tænker jeg faktisk lidt, at jeg vil prøve. Ej, det vil også se mærkeligt ud, men jeg kunne godt finde på det. Jeg kunne faktisk godt finde på det. Og sætte den i over i passagersiden. Hvorfor? Fordi at det der over bambierne kommer. De er inde i skoven. Og på den anden side, der er lige noget at reagere, når de kommer hen over vejen. Der er lige noget at se og ane dem og sådan noget. Men jeg er lidt irriteret over, at der faktisk kun er én, for at være helt ærlig. Det er det egentlig ikke regnet med. Jeg regnede med, at der var to. Så er der en tis. Ja, den skal sådan her. Ja. Sådan her, og så skal den bare ind sådan her. Sådan. Det bliver spændende at se, om det kan lade sig gøre. Det kan være, der kommer en video om det. Det ved vi alle. Det kan også være, at jeg bare helt dropper den der tanke, og så siger, nå, 200 kroner brugt. På hvad? Ingenting på hende. Ikke en dytter. Jeg er den, der smutter igen. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Der var den. Nej. Nej. Går lige om på den. Ja, går om på den anden side. Og fikser on.